Altså, velkommen til den her video. I dag skal vi spille det her. Plads med jord. Ja. Og jeg starter. Når jeg starter med terminologi. Den ældste starter. Okay. Ja, så skal den anden på. Den skal vi tage af, den farve. Jeg starter. Okay. Ej, gul. Du er ikke gul. Du må ikke tage derfra. Ej, yes, man. Silden. Blå. Oh, man. Ej, det er en god farve. Det er en god en. Ej, jeg må ikke tage den der. Synes du er heldig, Og de kamera. Nej, sådan. Blå, nej. Blå. Yes, man. Kom nu, bag. Rød, nej. Ja, det er en god farve. Den er nemmere at tage. Den her. Sille, den er ved at vælte allerede. Der er kun... Der er sådan. Blå, nej. Du kan ikke tage den der. Nej! Okay, vi gør det. Så bygger vi den. Altså, det var ikke lige, det var bare sådan... Ja, det var trænings. Det var træning, så sidder I bare ved træningen, den gik ud på. Ja, den der vælter den først 2 gange er tabt. Men den her tæller ikke, fordi det var bare en træning. Det var en træning. Så skulle vi bare lige vise, hvordan man væltede det der. Ja. Tårn der. Sille, jeg væltede den seriøst. Ja, hvordan kan du det? Du må ikke tage den der blå ned fra. Ja, jeg ved heller ikke, hvorfor jeg gjorde det her dumt. Karamata en madung. Hvis I spiller Roblox, så like og subscribe. Eller Bloxflex, eller Minecraft, eller... Bloxflex. Ved du det? Ej. Comment, hvad Bloxflex er. Det er Sylvester. Jeg ved det ikke. Nej. Kom. Alle sammen derude. Hvis I spiller Bloxflex, eller Roblox, eller Minecraft, eller sådan nogle gode spil, så husk at like og subscribe. Så næste gang, det er dig, der vælger den, tror jeg. Ej, det tror jeg. Det tror jeg. Hvorfor der kun... Der mangler en. Kom det bare lige med, så ligger det bare sådan der. Hvordan? Kom du, vi begynder igen. Den ældste starter. Kom det bare lige bare. Den ældste starter, syge. Okay. Rød. Jamen, det er den dårlige farve. Du kan tage den der. Ej, nej. Hvis den vælter nu, så jeg skrider. Yes, man! Kom nu. Hvis jeg får blå, så skrider jeg. Nej! Skrig! Du skal skrige. Nej. Kom, vi gør lige sådan her. We go with her. Kom, jeg holder den, hvis den falder nu. Nej, rød. Ej, ikke tage den der. Ikke den der. Ikke den der. Ja, med! Kom nu med. Ikke blå. Jeg skriver. Nej, jeg tager lige dobbelt. Lækker Gul. Ej, den er faktisk nem, den her. Nej, du er god, mand. Det er mega nem. Retting. Gul. Lækker gult. Ej, tag den der. Tag den der. Nej. Ej, tag den der. Yes, man! Nej, min tur. Og jeg tager den lige sådan der. Ikke blå. Gul. Er du det en god farve, så vælter den. Jeg tager alene for dig her. Se, den væltede ikke. Rød. Nej! Lækker. Rød. Okay, den er faktisk god. Ja. Hvis jeg får blå skære. Nej, du er ikke rød. Red. Nej, du ældre så. Det var faktisk en god en, det der. Nej, det var den, jeg skulle tage, hvis jeg skulle rød. Nej! Nej! Nej, jeg ved ikke, hvad fanden jeg skal gøre. Den der. Ja, men! Det sagde jeg jo, du skulle tage den der. Nej, du sagde, jeg skulle tage den anden. Nej. Kan du gå på skyde til den er rød? Nej. Der fandme ikke. Aha. Nej! Det der tæller ikke, Det tæller ikke. Fordi hele tårnet faldt jo heldigvis ikke ned.
Der var du heldig, lille dreng. Jeg er heldig. Jeg gider ikke stå mere rød. Gul. Black goat. Nej, du er heldig, hvis den ikke vælter. Nej, hvor er du heldig med. Sæt den der. Sæt den der. Bare tæt den her. Der rødte jeg titlen. Rød, nej! Nej, du skal tage. Nej, jeg er dum. Nej, den er ikke den der. Nej. Skal du tage? Okay, nej. Må jeg gerne tage den her? Ja, det må faktisk gerne. Yes, man. Man må gerne tage de øverste, ikke? Nej, ikke de øverste. Jeg tog den anden øverste. Nej. Yes, man. Jeg må ikke gerne tage den der. Ja, den anden øverste. Men det tæller ikke, den vælter ikke hele tårnet, faktisk. Så skal jeg lige... Se, tårnet væltede ikke. Nej! Okay, nej. Hele tårnet væltede ikke. Men selvom det hele tårnet ikke vælter, så er man stadig tabt. Så er Jane. Og blå! No, du må tage. Nej. Ikke tage den der. Der er så mange dumme, altså. Den her. Okay, nej. Yes, man! Jeg redder dit liv, ikke godt, Jane? Ja, jeg får holdt det. Den er lige på dig. Oh my god. Jeg er så chok der. Gjorde du også, Jane? Ja. Jeg skal tage. Er det okay? Du må ikke tage den. Det gør du heller ikke. Og terningen. Den var lige ved at vælte. Rød. Nej. Du tager den der. Jeg skal nok love, at det ikke vælter. Nej! Hele tårnet vælter. Hele tårnet ved du ikke. Nej, så du har ikke tabt det nu, Jane. Ja. Du har faktisk ikke tabt. Det her er mine. Vi bygger lige. Så du Kom, vi tæller lige, hvor mange vi har. Jane, du er faktisk den heldigste i verden. Ja, det var faktisk din skyld, at det væltede, faktisk. Det var faktisk din skyld, at det væltede. Ja, jeg troede altså, at du kunne tage den. Jeg troede du ikke også, at du kunne tage den. Men jeg reddede faktisk lidt dit liv, fordi det ikke væltede. Jeg kan komme det. Noget af det din tur. Nej. Jane. Bare tag den der. Alle er næsten taget. Du er heldig. Shit, man. Okay, jeg skal lige lægge den. Let's go. Giv vide, hvad du får. Please, du skal ikke være en eller anden rød, mand. Nej. Ej. Jamen! Ja, Jane. Rød. Amen, Sille. Jane, jeg må gerne Tag den her baby. Tag den her baby. Nu det vil du. Ej, du er heldig. Alle røde er næsten taget. Ej, ja. Hvad for en gul skal jeg tage? Jamen! Jane. Der er næsten ingen røde. Der er kun 3 røde. Der er kun 3 røde. Hele tårnet væltede ikke. Er det rigtigt, Jane? Ja. Så. Jeg har stadig den. Jamen, vi bygger lige det om. Men vi har alle point, som vi har før. Vi beholder alle point, som vi har før. Bro, jeg har kun én blå. Har du kun? Jeg har også kun 1. Jeg har før gule, end jeg har røde. Bro, der er ikke en skid drikker tilbage. Der er næsten ingen røde tilbage. Skal lige filme. Det har taget 10 minutter at lave det her. Har den? Jeg får kigge. Ej, ja. Jamen! Jo. Nej, hvis den vælter, så græder jeg. Du må gerne tage den der. Kiss, man! Kiss. Ej! Nej. De blå, de er jo nemme. Jeg vil gerne tage den der. Ja. Så skal du bare lægge. Jeg har 2 blå lige nu. Jeg har også 2. Bro, det er kun så let at tårne. Hvis der er ikke nogen, der vælter. Jamen! Tårnet ikke vælter, ikke? Og så skal jeg. Altså, hvis tårnet ikke vælter, så er det vildt. Jeg tænker, det bedre kan sejse. Jamen! Man, Jane, tog din. Okay. Det er Jamen!
Nej, gul. Det skulle du godt. Go! Ej, der er næsten ingen gul. Okay, der er mest blå indtil videre. Der er 4 gule, ja. I er 3 røde. Jamen! Det er nemt med blå. Ja. Blå! Oh my god. Nej. Yes, man! Jeg skal ikke have en blå. Kom nu, man. Jeg fik yellow. Yellow if you Nej. Men jeg må gerne tage en gul, ikke? Ja. Jaden, hvor står den engang ikke væltet endnu? Det var kun lidt. Hvad er det her? Og vi kommer og bygger lidt om. Hey! Du er snydt. Lidt. Jeg havde 3 blå. Jeg tror, jeg havde 4 blå. Nej. Oh my god, der er kun så lidt, mand. Jeg vil godt, jeg skal lige flytte mit kamera, fordi nu den er blevet helt lille. Kan I se? Hvem tur var det? Din tur, Jaden. Jeg skal lige gøre sådan, så I kan se, men så holder jeg bare Ja. Jeg er der faktisk. gul. Gul. Yes, man! Okay. Gul. Silla, det er den eneste gul. Kan du prøve at redde mit liv, Jaden? Nej, jeg kender dig. Nej, den her. Ej, Silla, du er heldig. Du er heldig. God, man. Gul. Den der. Nej. Nej. Ja!